Peter er en glad mand. Han bruger sin smartphone til at tage billeder med. Det er let, og alle hans billeder gemmes automatisk oppe i skyen. Peter mailer os. Han sender og modtager vigtige mails med dokumenter, kontrakter og aftaler. Dokumenter, der førhen sad i ringbind på regionen, men nu gemmes i skyen. Peter har desuden konti og abonnementer på nettet. Der er styr på Peters digitale liv. Men en dag, bestemt ikke planlagt, bliver Peter ramt af en bil og dør. Peters familie er ulykkelige. Det, der førhen var let tilgængeligt og i sikkerhed, er nu gemt eller låst. Og hvad værre er, Peter ser ud til at leve videre som spøgelse på nettet. Hans familie og venner modtager stadigvæk mails om hans fødselsdage og venneanmodninger fra sociale medier. Peter kunne have sikret den digitale arv og oprydning af de digitale fodspor. Han kunne have registreret de steder på nettet, han mente kunne være interessante for hans pårørende. Enten som digital arv af reel eller sentimental værdi, eller for at sikre, at Peter ikke lever videre som spøgelse på nettet. Mit digitale liv er en nem måde at få styr på dit digitale liv.